Yes, I lavede så også nogle forsøg i forbindelse med forløbet. Og der er sådan 3 forsøg lavet, og det første, det var så bestemmelse af klorid, sulfat og fosfat i en vandprøve, og det var en kvalitativ analyse. Kvalitativ, det betyder, at vi ikke sådan får tal i vores resultater. Vi ser mere noget med, om der i den her i hvert fald bliver dannet noget bundfald. Så, yep. Nå, men formålet ved den her fældning, ved de her fældningsreaktioner, vi ville lave, det var, at vi ville undersøge, om der var de her ioner i en vandprøve. Og vandprøven, det er så fra Østeranlæg. Vi benyttede så 6 reagensglasstativer og nogle engangspipetter, så benyttede de her kemikalier. Natriumklorid, natriumsulfat, natriumfosfat, sølv 1-nitrat, bariumklorid, jern 3-nitrat og salpetersyre, det her 2 molær salpetersyre. Lidt, vi brugte bare salpetersyre, det er det vigtigste. Og så teorien, der ligesom er benyttet, det er det, der står her. Og der står der, at man kan påvise de her ioner ved nogle fældningsreaktioner med sølv 1-ioner, barium-ioner og med jern 3-ioner. Og det teori, man ellers benytter, det er især i det, der er i afsnit 12, så det er det sidste afsnit, der er i det her hæfte, I har fået udvidet. Det er det, man skal styre på. Med kloridtesten, både i klorid- og sulfattesten, der er faktisk sådan, at man tilsætter noget salpetersyre. Den eneste grund til, at man tilsætter det i de her 2 test, og så hernede, det er for at sikre sig, at de her sølvioner, der er i sølvnitrat, man for at sikre, at det er klorid, de reagerer med, så tilsætter man salpetersyre. Det skal ikke tænke mere over. Her, for at man er sikker på, at barium-ioner reagerer med sulfat, jamen så er det igen salpetersyre, man tilsætter, og det skal ikke tænke mere over. Men det, der står, det er i hvert fald, at i kloridtesten, der er det sådan, at man har sølvioner fra sølvnitrat, og hvis man tilsætter kloridioner hernede i, jamen så får man dannet et bundfald. Og det sker der selvfølgelig i kontrolforsøget, for vi har klorid. Vandprøven fra Østeranlæg, der for mange af jer, der fik i bundfald, og det var fordi i vandprøven var der også kloridioner. Så har man påvist klorid. Sulfattesten, der var nogen, der også fik en positiv test i vandprøven, altså I fik bundfald her. De fleste gjorde ikke. Hvis man fik bundfald, så har man påvist også sulfat i vandprøven fra Østeranlæg. Sulfattesten kontrol, grunden til at der egentlig var bundfald, det var fordi barium-ioner reagerede med sulfat. Her er grunden til at der blev dannet bundfald i kontrolforsøget, det var fordi jern 3 reagerede med fosfat. Her ville der kun være bundfald, hvis der var fosfat i vores vandprøve. Og det tror jeg ikke rigtig, der var nogen, der så. Og bundfald, det er bare, at der bliver noget uklart. Så står der hernede bagefter, at man skulle skrive observationer ned. Så jeg vil skrive bundfald, hvidt bundfald, hvidt bundfald, gul bundfald, hvidt bundfald, klar opløsning. Efterbehandling, så vil jeg skrive, så skal jeg til at forklare reaktionen. Nu prøver jeg lige at vise, hvordan det er. For eksempel i kloridtesten. Så vil jeg skrive, vi så bundfald, da, nu tager jeg faktisk lige det her felt. Vi så bundfald i testen for klorid, hvilket må betyde, at der var klorid i vandet fra Østeranlæg. Det, der skete, kan forklares med dette ionreaktionsskema. Og så vil jeg sige, okay, der er lidt stavefejl og alt muligt til Østeranlæg, der står der ikke. Så vil jeg skrive AG plus
plus Cl minus Q giver AgCl. Der, og så lige hæve det der, og hæve det der. Så kan man måske også lige skrive i forhold til kloridtesten. Så vil jeg nok tage det fra kontrolforsøget. I kontrolforsøget fik vi også bundfald ved kloridtesten, da eller dette vises her med, og så vil jeg måske skrive et reaktionsskema med stofformler. Så jeg skriver, grunden til at vi så det, det var fordi, når vi sammenblandede natriumklorid, den der står heroppe, sølvnitrat, jamen, så bliver der dannet sølvklorid, altså bundfald af sølvklorid, og så vil der stadig ligge natriumnitrat i opløsning. Og ja, så er det jo sådan, at grunden til at jeg ved, at det er det, der bliver dannet af bundfald, men det er fordi, jeg har kigget i det oversigtsskema, hvor man kan se, hvilke salte, der er let og tungt opløselige. At sølv 1 klorid er tungt opløseligt i vand, kan ses af skemaet i hæftet sider, så kan vi gå op og finde det. Side 15, se sølv 1 og klorid, tungt opløseligt. Side 15, sådan. Her diskuteres hvilke ion der er i havvand. Jamen, det her vil jeg så også gøre for fosfat- og sulfattesten, men det er på samme måde. Man skal forklare, hvad der sker med fældningsreaktioner. Her vil jeg så skrive, vi fandt ud af, at der var klorid i vandet fra Øster Anlæg. Der var ikke sulfat og fosfat. Ja, her svares på den opgave, der er stillet i formål. Jamen, er der spurgt noget formål? Ja, det var præcis det samme igen, som man vil skrive her. Delkompensation. Nå, så lavede jeg et andet forsøg også. Tag den lige her. Vi skal undersøge, om der er ammonium i den der vandprøve. Og det er sådan, at man ammonium, som vi undersøger, om det er i vandprøven, det er sådan, at det er en svag syre. Hvis man tilsætter natriumhydroxid til ammonium, så bliver ammonium lavet om til ammoniak, og hydroxid bliver lavet om til vand. Det viser sig, at ammoniak, der bliver dannet, går på gasform. Ammoniak har en bestemt lugt, men det er samtidig også en svag base. Når ammoniakken går på gasform, så det man gør i forsøget faktisk, når vi så går ned og ser, hvordan man laver det, det er, at man blander ammonium. Man har ammonium i en opløsning. Hvis der så kommer natriumhydroxid dernede i, så hydroxid reagerer med ammonium, og det her sker, så ammoniakken
går på gasform, kommer op af reagensglasset og rammer et indikatorpapir, og så ændrer farven på indikatorpapiret sig. Og når den ændrer farve, jamen så betyder det, at pH på indikatorpapiret har ændret sig, og den ændrer sig kun, hvis der er blevet dannet ammoniak. Og der er jo kun dannet ammoniak, hvis der var ammonium nede i vores opløsning, da vi hældte natriumhydroxid ned i. Så man påviser altså ammonium ved at se, at et indikatorpapir ændrer farve, hvis man hælder natriumhydroxid ned i. Det så I så, at der gjorde, og der skal man så lige huske at have taget billeder af det hele også. Det sidste I lavede, det var I bestemt også om hvor meget nitrat der var i vandprøve for Østeranlæg. Det gjorde, at vi havde sådan et testkit, hvor man puttede et par dråber af vandprøven for Østeranlæg ned på de her strips, og ud fra stripsen farve, det var sådan, desto mere pink de blev, desto mere nitrat var der i. Så kunne man sige, hvor mange milligram nitrat der var i Østeranlæg. I gjorde det også ved at hælde et par dråber sølvnitrat eller noget salpetersyre ned på de her strips på en anden strip, fordi der vidste man, der var nitrat i, for at se, hvordan en positiv test så ud. Og så fandt I ud af, at der var selvfølgelig en masse i jeres kontrolforsøg, hvor I vidste, det var i, og mens at vandet fra Østeranlæg, der var der lidt, ikke så meget. Der skal I selvfølgelig huske at vise billeder igen. Yes, så nitrat fik vi også testet for, og der var lidt. Og det var så alle 3 forsøg.